Tak far i himlen, fordi der er noget i dit hjerte, som du vil dele med os i dag. Tak fordi du har en plan, du har en strategi, og du har en brand i dit hjerte, efter at vi skal få lov til at opleve og følge dig i den plan og i de tanker, som du har. Må vi blive redskaber i dine hænder, så vi på en let måde kan gå ind i det, som du har til os. Og som du ønsker, vi skal give videre, det beder vi om i Jesu Kristi navn. Amen. Vi skal, der kom vand, det var dejligt. Dagen i dag, den er startet med kaffe uden vand, og så kommer man til at mangle. Kaffe, det er vanddrivende. Så selvom der kommer vand i, så kommer der også vand ud. Vi skal kigge på Efeserbrevet. Jeg vil gerne snakke hemmeligheder med jer i dag. Lyder det ikke spændende? Det er som om hemmeligheder på os mennesker, det har en helt bestemt effekt. Og det er, at vi bliver nysgerrige. Så vi skal snakke hemmeligheder i dag. Og så håber jeg, I bliver nysgerrige. Kan vi få slidesene op? Og du skifter bare lidt, ligesom det giver mening til. Det er skriftstederne, der kommer op nu her. Det der med at få skriftstedet op på slides, det er egentlig en rigtig dårlig idé, fordi det får os til ikke at have vores bibler med, når vi tager i kirke. Men det er en rigtig god idé, hvis man har glemt sin bibel. Men nu har vi begge dele, og jeg tror, vi skal vende os til som kirkegænder, at vi har vores bibler med, når vi tager afsted. Men vi læser fra Efeserbrevet, det tredje kapitel, og fra vers 1, og vi kommer til at hoppe frem og tilbage i Efeserbrevet i dag. Men Paulus han skriver, derfor bøjer jeg mine knæ, jeg, Paulus, Kristi Jesu fange, for jer hedningers skyld, så sandt I har hørt om det værv Gud af sin nåde har givet mig med henblik på jer, ved en åbenbaring af hemmeligheden gjort kendt for mig, sådan som jeg kort skrev om det før. Når I læser det, kan I se, at jeg har fået indsigt i Kristus-hemmeligheden. I tidligere slægtled blev den ikke gjort kendt for menneskenes børn, sådan som den nu er blevet åbenbaret for hans hellige apostle og profeter ved ånden. Så der er en hemmelighed. Ordet for hemmelighed i det nye testamente, i hvert fald her, det kan lige så godt oversættes med mysterie. Der er et mysterie, som Paulus har fået indsigt i. Det har han fået indsigt i ved åbenbaring. Der er nogle ting i Bibelen, som vi ikke kommer til at forstå, hvis ikke Gud han åbenbarer det for os. Derfor så har det betydning. Og jeg kan mærke det i mit eget liv, når jeg læser, når jeg har mit andagsliv. I nogle perioder, så husker jeg at have forbedt Gud om, både lige før jeg læser, men også indimellem. Gud, åbenbar dit ord for mig. I de perioder, hvor jeg glemmer det, som jeg har gjort her den sidste måneds tid, der kan jeg mærke, der bliver det anderledes tørt at læse i Bibelen. Men i de perioder, hvor jeg husker det, Gud, åbenbar dit ord for mig, der bliver det levende, og det bliver spændende, og åbenbar ordet for mig. Hemmeligheder i Bibelen kræver åbenbaring. Det, der også er specielt ved det her skriftet, det er, at Paulus han er klar over, at han er en del af den første generation i hele verdenshistorien overhovedet, der har fået den her hemmelighed åbenbart. Det er alligevel noget, den første generation i verdenshistorien, der har fået åbenbart Guds hemmelighed. Det er enestående. Paulus han ved, hvilken betydning det har. Og der står, at Paulus han har taget det på sig, så sandt I har hørt om det værv, Gud af sin nåde har givet. Paulus har taget det på sig som et værv, et arbejde, han vil gøre for Gud. Vi skal prøve at læse i Efeserbrevet kapitel 5 og vers 25. Og så skal vi tilbage til kapitel 1 lige om et øjeblik. Og nu læser vi lige lidt tekst igennem, og så kommenterer jeg bagefter på det. Der står, mænd, elsk jeres hustruer, ligesom Kristus har elsket kirken og givet sig hen for den, for at hellige den ved at rense den i badet med vand ved ordet, for at føre kirken frem for sig i herlighed, uden mindste plet eller rynke, hellig og lydefri. Og så læser vi Efeserbrevet kapitel 1, fra vers 3. Der står, lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i Kristus har velsignet os med al himlens åndelige velsignelse. For før verden blev grundlagt, har Gud i ham udvalgt os til at stå hellige og uden fejl for hans ansigt i kærlighed. I sin gode vilje forudbestemte han os til barnekår hos sig ved Jesus Kristus til lov og pris
for hans nådes herlighed, som han har skænket os i sin elskede søn. I ham har vi forløsning ved hans blod, tilgivelse for vores synder ved Guds rige nåde. Den gav han os i rigt mål med al visdom og indsigt ved at lade os kendes sin viljes hemmelighed ud fra den gode beslutning, han selv forud havde fattet om den frelsesplan for tidernes fylde, at sammenfatte alt i Kristus, både det himmelske og det jordiske. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i Kristus, læg mærke til den formulering, vi har allerede været inde på det, både i indledningen og under nadveren her, i Kristus. Bibelen, den har et ret dramatisk sprog omkring det der med, at vi mennesker, vi går fra at være i et perfekt fællesskab med Gud i Edens have, så kommer der et syndefald, og så hedder det, at vi bliver adskilt fra Gud, vi dør bort fra Gud. Og det ord, det er et af de samme ord, der bliver oversat på to forskellige måder. Men i hvert fald kommer der afstand imellem Gud og os. Korset og det, at Jesus han dør på korset og betaler prisen. Betaler prisen for vores skyld, så Gud han kan genoprette det fællesskab, vi egentlig er skabt til. Det er jo ret enestående, at vi mennesker, vi er skabt til at leve i et kærligt, fuldstændig, perfekt forhold til Gud. Uden noget, der står imellem. Uden noget, der forhindrer. Uden nogen forbehold. Bare Gud og så os. Det er ret enestående. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i Kristus har velsignet os med al himlens åndelige velsignelse. Det er da noget. Det er da noget alligevel. Al himlens åndelige velsignelse. Allerede på forhånd. Og det er... Hvad var det, jeg skulle sige? Som i Kristus har velsignet os med al himlens åndelige velsignelse. For før verden blev grundlagt, har Gud i ham udvalgt os til at stå hellige og uden fejl for hans ansigt i kærlighed. Det var det samme, som vi læste før i kapitel 5. Vi er på en særlig måde udvalgt til at stå foran Guds ansigt i renhed, i hellighed. Jesus, han ser blodet, og han går også forbi. Enestående fællesskab. At stå for Guds ansigt i kærlighed. Når du og jeg, vi er i verden, og tingene sker, og livet leves, og det nogle gange bliver svært, kan vide, om det så har noget at gøre med, at grunden til, det bliver svært, det er, at vi er designet til et kærligt fællesskab med en almægtig Gud. Der er jo mange mennesker, der forsøger at tænke tanker om, hvad er det egentlig, der er vores livsvilkår som mennesker. Der er filosofer, der tænker på det, og psykologer, der tænker på det, og hvad ved jeg. Jeg tror, det mest grundlæggende vilkår, der er for os mennesker, det er, at vi er ikke længere i det fællesskab med Gud, som vi egentlig er skabt til. Ved korset kan vi få genoprettet en væsentlig del af det, men der er stadigvæk noget, vi mangler. Det er ikke det samme, som vi havde i Edens have. Men når Gud han i dag ser på os, ser på dig og mig, så ser han os igennem Jesu Kristi offerdød. Jesus han døde i stedet for den død, som vi skulle have lidt på korset. Så når Gud han ser på dig, når Gud han ser på mig, så ser han Jesu Kristi offerdød. Jesu Kristi sted for trædende død. Vi er forudbestemt til renhed. Vi er forudbestemt til kærlighed. Det er godt at være. Vi er forudbestemt til at leve i et nært, et kærligt forhold til Gud. Kærlighed er jo egentlig noget mærkeligt noget. Fordi det har sådan en underlig dobbeltkarakter. Fordi Gud han kigger på dig med sine kærlige øjne og kigger på mig og siger, jeg elsker dig fuldstændig ubetinget. Sådan som du er. Og når vi mennesker, vi møder sådan en kærlighed, så forandrer vi os. Det er jo egentlig underligt, at man på en gang kan være fuldstændig god nok, sådan som man er, og samtidig kan forandre sig, når man får det at vide. Men det er kærligheden, der kan det, og kun kærligheden, der kan det. Enestående kærlighed fra Guds side. Og så er det jo vigtigt, at vi holder os for øje, at det er en selvmodsigelse. Det ved du, som har børn. Og også andre, vi ved det også, nu har jeg også børn, men
hvis der er nogen af jer, der ikke har børn, så ved I det også. Det er en selvmodsigelse, hvis man er en far, som elsker sine børn ubetinget og siger, jeg elsker dig fuldstændig ligesom du er, men lev bare videre sådan, som du gør. Det hænger ikke sammen. Men det er det, verden tror. Det er det, vi oplever igen og igen, vi hører udefra. Hvorfor kan jeg ikke bare være sådan, som jeg er? Hvorfor kan jeg ikke bare blive ved med at leve sådan, som jeg gør, hvis jeg er elsket? Ja, det er netop fordi, du er elsket, at du ikke kan blive ved med at leve sådan, som du gør. Vi læser videre her i Efeserne, kapitel 1 og vers 4. Vi er kommet til vers 5. I sin gode vilje forudbestemte Gud os til barnekår hos sig ved Jesus Kristus til lov og pris for hans nådes herlighed. Forudbestemt til barnekår, hvad betyder det? Det betyder, at alle kan være med. Der er ikke nogen, der ikke kan være med. Alle kan være med. Nogle gange så bliver vi i kirkerne lidt optaget af, at hvis mennesker kommer til at bøvle med noget, får det svært, får en sygdom på den ene eller på den anden måde, kommer til at lide, så skal vi holde ud. Så skal vi tro. Så skal vi være ydmyge over for Gud. Hvordan er det lige ved, nu har jeg en 13-årig for eksempel. Hvis hun får noget modstand fra mig, hvad gør hun så? Holder hun ud? Nej, det gør hun ikke. Hun bliver stædig. Hvorfor? Fordi hun har barnekår i mit hjem. Hun giver mig modstand, hvis jeg giver hende modstand. Men nogle gange, når vi bliver udfordret i vores Guds liv, så glemmer vi lidt, at vi har barnekår. Der findes en sygehuspræst på Vejle Sygehus, som hedder Preben Koch, der har skrevet en bog, der hedder Skæld ud på Gud. Han sidder hver dag og snakker med mennesker, som er døende, og siger til dem, prøv at høre her, du har barnekår. Hvis du skal skælde ud på nogen, så skæld ud på Gud. Hvis det var din biologiske far, der har sat dig i den her situation, vil du så ikke have skældt ud? Men du gør det ikke nu. Brug din relation til Gud til at komme igennem det, du er i. I sin gode vilje forudbestemte han os til barnekår hos sig ved Jesus Kristus til lov og pris for hans nådes herlighed, som han har skænket os i sin elskede søn. I ham har vi forløsning ved hans blod, tilgivelse for vores synder ved Guds rige nåde. Den gav han os i rigt mål med al visdom og indsigt ved at lade os kende sin viljes hemmelighed ud fra den beslutning, han selv forud havde fattet om den frelsesplan for tidernes fylde at sammenfatte alt i Kristus, både det himmelske og det jordiske. Prøv at lægge mærke til den her formulering, at sammenfatte alt i Kristus, både det himmelske og det jordiske. Det er Guds design for frelse til hele verden. At sammenfatte alt i Kristus. Hele universet er Guds perspektiv i det her. Hele universet er Guds perspektiv. At sammenfatte alt i Kristus. Det skal vi snakke noget mere om. Giv vide om fuldendelsen af Guds frelsesplan, det er, at himlen er kommet på jorden. Fordi alt er blevet fuldendt i Jesus. Alt er blevet forenet i Jesus. Det her, det er en gennemsigtig enhed. Den stiller vi der. Den har jeg stjålet fra Betania Kirkecenter, og det ved blomsterpigerne ikke. Nu risikerer jeg, at de ser videoen på YouTube, og så kan jeg få skæld ud, men så længe de ikke ved det, så har de ikke ondt. Det her, det er en papkasse. Det er bare, så vi har det på det rene. Det er Jesus. Så nu har vi her, det her, det er i Jesus. Jesus, han gør ikke andet end det, han ser faderen gøre. Helligånden og Jesu herliggjorte ånd. Det var treenigheden på 10 sekunder. Så vi får dækket noget i dag alligevel på en eller anden måde. Så det her, det er i Jesus. Hvis man er i Jesus, så er man også i faderen, og så er man også i Helligånden. Jesus, han, hvordan skal jeg sige det? Åndens frugter er i Jesus. Jesus, han levede i åndens frugter. Åndens frugter, det er hvad? Kærlighed. Glæde. Fred. Tålmodighed. Langmodighed. Selvbeherskelse. Mildhed. Og så kan jeg heller ikke huske flere.
Så de er også hernede i. Nu har vi Faderen, Sønnen, Helligånden, Åndens gaver. Så kan vi putte Tom hernede i. Tom han vil op. Nej, Tom han skal blive hernede. Nu er Tom hernede i. Nede i kærligheden, nede i glæden, nede i selvbeherskelsen. Alt sammen dernede i. Så kan vi putte Lisbeth hernede også. Nu sker der noget. Nu er det pludselig en relation her. Tom og Lisbeth forenet i Jesus. Alting forenet i Jesus. Alting forenet i Jesus. Så kan vi putte... Nu, jeg tror ikke, Tom han har en arbejdsgiver. Har han? Jo, det har han. Hvad for noget? Ja, det jeg har lidt med en. Når jeg leger med, så har jeg en arbejdsgiver. Ja, så har jeg en arbejdsgiver. Der er nogle af dem, der er gode, og der er nogle af dem, der er næsten gode. Nu forestiller jeg, at der kommer Toms arbejdsgiver herned. Forenet i Jesus. Så kan vi putte hele menigheden herned. Hele menigheden forenet i Jesus. Har I nogle gange tænkt på, hvad det er, der får menigheder til at blive sammen? Nogle gange så undrer det mig, hvad der får betalte kirkecenter til at blive sammen. Helt ærligt. Vi er mennesker i alle aldre, fra 0 til 99. Hvis ikke, nej, vi har ikke nogen, der er så gamle lige nu, men det er tæt på. Mennesker, som interesserer sig for alt muligt forskelligt. Mennesker, som beskæftiger sig med alt muligt forskelligt. Mennesker, som har vidt forskellige interesser. Vidt forskellige værdier. Der er ikke noget som helst i den her verden, der vil holde os sammen, hvis ikke det var fordi, at vi er forenet i Jesus. Forenet i Jesus. At vi er i Jesus. Så snakker Paulus lidt om en slave og en herre. Hvis de bliver forenet i Jesus, begge to, så er slave-herre-forholdet opløst. Det var det, der var hele Paulus' vision. Alting forenet i Jesus. Så har vi nogle tjenestegaver. Dem er der 5 af. Så har vi nogle motivationsgaver. Dem er der 9 af. Og så har vi nogle nådegaver. Dem er der også været 7-9 af. Alt sammen i Jesus. Der er rigtig meget hernede nu. Rigtig meget, som du og jeg er i. På det her tidspunkt, der er der nogle rigtig, rigtig store udfordringer, fordi jøderne, de havde virkelig fået Guds ord. Loven var blevet dem betroet, og de var blevet rigtig, rigtig arrogante og rigtig racistiske. De mener, at de har det hele, de er dernede. Den store udfordring er, at Gud åbenbarer, jøderne de havde opfundet et ord, der hedder hedninger. Hedninger, det er ikke andet end sådan nogen, der ikke er jøder. Men Gud han åbenbart, de skal også være der. Så har vi en kæmpe, kæmpe udfordring. Der var mange, mange jøder, der slet ikke kunne sluge den. Der var heldigvis også mange, der kunne. Men jøder og hedninger forenet i Jesus. Hvis vi skal forstå i dag, hvad det betyder, så tror jeg i dag, så skulle vi sige kristne og muslimer. Hernede, forenet i Jesus. Kæmpe, kæmpe racemæssige vanskeligheder var der dengang, og det er der stadigvæk også i dag. Yes. Vi skal læse i Efeserbrevet igen, kapitel 4. Og vi springer lidt frem i kapitlet. Vi starter fra vers 1, hvor vi læser, jeg, der er fange for Herren Jesus skyld, formaner jeg dig til at leve, så det svarer til det kald, I fik, med al ydmyghed og mildhed, med tålmodighed, så I bærer over med hinanden i kærlighed og stræber efter at fastholde åndens enhed med fredens bånd. Så læser vi i vers 7, hver enkelt af os har fået nåden givet som gave, tilmålt af Kristus, og vers 16, ud fra ham føjes hele lægemet sammen og holdes sammen, i det hver enkelt led hjælper til med den styrke, det har fået tilmålt, så lægemet vokser op og opbygges i kærlighed.
så vi stræber efter at fastholde åndens enhed, Helligåndens enhed imellem os. Hvad sker der, hvis vi bryder den her enhed? Skal vi prøve? Så får jeg ballade. Hvad sker der med alle de gode ting, der er herinde i? De er ikke derinde længere. Hvad sker der med hele Guds frelsesplan, hvis et menneske bryder enheden i et fællesskab? Så bliver det rigtig bøvlet og skal ud og samle stumperne op bagefter. Men enhed betyder rigtig, rigtig meget. Jeg forstår ikke, hvorfor at Gud har gjort det. Men Gud har gjort så fuldstændig afhængig af os i forhold til, at hans planer de kan blive ført ud i livet, sådan som han ønsker det. Prøv at lægge mærke til det, vi læser her også. Det er, at nåden tildeles individuelt. Nåden tildeles hver enkelt. Du får noget til at stå i det, som du står i. Jeg får noget til at stå i det, som jeg står i. Og det er ikke det samme. Vi får en ny nåde hver morgen. Ny nåde hver morgen. Der er nogle gange nogle mennesker, som bliver optaget af at skal bære hinandens byrder. Og der er det vigtigt, at man først kan bære sine egne byrder. Hvis man forsøger at bære på andres byrder, så opdager man, at det har man ikke nået til. Og så kan man vældig let blive involveret i det på måder, som er uhensigtsmæssige. Fordi du har fået noget til at stå i det, som du står i, og den, du taler med, har fået noget til at stå i det, som vedkommende står i. Og vi er nødt til at tage det til os, nødt til at bruge det. Der står, når ud fra ham får jeg hele læmet sammen i vers 16, og holdes sammen i det, hver enkelt led hjælper til med den styrke, det har fået tilmålt. Vi må bruge den styrke, vi har, hver især. Vi må tage den noget til os, som vi har brug for, for at kan holde sammen på os selv, og når vi gør det, så vokser menigheden, så vokser Guds rige, når vi bruger vores styrke individuelt. Vi skal læse i Jeremias. Jeremias kapitel 18. Der står, det ord kom til Jeremias fra Herren. Gå ned til pottemagerens hus. Der skal du få mine ord at høre. Så gik jeg ned til pottemagerens hus. Han sad og arbejdede ved drejeskiven. Når det kar, som pottemageren var i gang med at formes af ler med hånden, mislykkes, lavede han det til et andet kar, som han nu ville have det. Der kom Herrens ord til mig. Kan jeg ikke gøre med jer, Israels hus, som dette pottemager gør, siger Herren. Som leret i pottemagerens hånd, er i min hånd Israels hus. Vi har billedet af en pottemager, der står eller der sidder ved drejeskiven og former et kar. Nogle gange så holder pottemageren hænderne ganske blidt omkring krukken. Nogle gange så mærker vi bare Guds hænder omkring os, og Guds hænder omslutter os. Andre gange så kan det godt være de samme hænder, de tager lidt mere ved, finder en sten, som skal fjernes, finder noget hårdhed, som skal væk, og noget andet ler, som skal sættes ind, der hvor hårdheden var før. Når vi sådan har det her billede af ler, noget af det, som ler har brug for at blive formbart, det er vand. En pottemager, han har hele tiden en bøtte vand, der står ved siden af, som han kan fugte hænderne med og tilføre leret lidt mere vand. Så vi har et billede med en pottemager, der står og former en klump ler, et naturmateriale, med vand. Hvad får det os til at tænke på? Dengang vi mennesker blev skabt, der tog Gud jord, et naturmateriale, og formede os, dannede os og blæste sin livsånde ind i os. Vi er skabt af et naturmateriale og af ånd. Vi bliver formet som ler og vand. Så vi er mennesket af det eneste sted i universet, hvor det naturlige og det åndelige, det mødes, og det er et vilkår for os. Det er et vilkår for os, at der er noget menneskeligt, og der er noget naturligt, og der er noget åndeligt, som mødes.
Det, der er vigtigt at holde fast i, det er, at vi er ikke først og fremmest i menneskehænder. Vi er først og fremmest i Guds hænder, når vi er på drejeskiven. Husk det. Altid først og fremmest i Guds hænder. Ler, hvis vi tænker sådan helt naturligt på en pottemager, ler, det kan komme, det kan egentlig være tre forskellige steder. Det kan være ubearbejdet, det kan være på drejeskiven, eller det kan være kasseret, hvis det mislykkes. Men det, der står i skriftstedet her, det er, der er intet, der bliver kasseret. Hvis der er noget, der mislykkes på drejeskiven, så starter Gud forfra med den samme klump ler. Jeg kan godt huske, hvordan det var i folkeskolen, når vi sad ved de der drejeskiver. Det handler om at få fart på drejeskiven, og det meste af ler, det lander enten på væggen eller på vinduerne. Det er jo rigtig sjovt. Gud starter forfra med den samme klump ler igen og igen og igen. Det, der er udfordringen nogle gange, det er, vi ønsker ikke at være på den drejeskive. Vi hopper ned, fordi vi kan ikke altid holde ud at være på den. Men vi er i Guds hænder, når vi er der. Vi skal se to videoklip nu. En, den første handler om ånd. Han elsker mig, min Herre Jesus Krist. Det er min sang, er vejen mørk og trist. Når verdens bølger bruser mod min sjæl, han elsker mig, så er alting. Han elsker mig, og derfor kom han ned. Fra Engels land til jordens nød og strid. For uden hjem, for uden hvile sted, det var beviset på hans kærlighed. Han elsker mig, og i den mørke nat i haven lå han ene og forladt. Hans angest råb, hans bøn, hans blod og sved, det var beviset på hans kærlighed. Han elsker mig, det vidner korset om. Der bar han verdens synd og straffedom. Han lod sig dræbe der i synd og sted. Det var beviset på hans kærlighed. Og når nu han har elsket mig så og glem min synd og hvad jeg har forsømt. Hvor må min sjæl da elske ham igen, min frelsesdrot, min brudgom og min ven. Jeg elsker ham, men tale om bevis. Det kan jeg ikke, synger kun hans pris. Fordi hans kærlighed har draget mig fra dødens favn, fra syndens hvilevej. Han elsker mig, når prøvelser mig når. Han elsker mig, når hårdest han mig slår. Er dødens flod min sidste vandringsvej, og ved hans kærlighed vil bære mig. Han elsker
elsker mig, min Herre Jesus Krist. Det er min sang for evigt og til sidst. Der skal jeg se hans ansigt, og jeg jubler nu i vished, at han elsker mig. Structure that I really want to show you is right over here. This is the Leaning Tower of Pisa on our campus here. And the person that's built it is right around the corner here. This is Brian Varney. Brian, careful that corner. Brian is a 1990 graduate of Northern, and he's going to tell us a little bit about this amazing structure. Well, it's, as you can see, the Leaning Tower of Pisa, it's about 12,000 blocks. It took over 2 weekends to build, and I'm really excited because next week the Guinness Book of World Records team are going to come to evaluate it, and I'm really looking forward to that. Hello? Oh! Oh. Jeez, Brian, I don't know what to say. Sorry about this. I guess. Hvad tænker I, når I ser sådan en klip? Klaphat. Så en kæmpe stor klovn. Må man godt slå? I må gerne slukke for den nu. der er nogen, der bliver lidt nervøs af, hvis vi kan få slukket. Kan I se det? Kan I genkende det, hvornår det sidst var dig, hvornår det sidst var mig? Der er følelser på den her måde. Jesus mand, hvad er det, jeg har lavet? Hvor gik det her bare så fuldstændig galt? Hvor var det her bare slet ikke den måde, det skulle have gået på? Men Gud, han har forenet sig med os i forhold til at få frelsesplanen ført ud i livet. Der findes rigtig mange gode af dem her på YouTube. I kan gå hjem og finde nogle flere af dem, hvis det er. Helligånden er fuldstændig optaget af at gøre Guds formål og føre Guds planer ud i livet. Helligånden er organ for frelsesplanen i det gamle testamente. Det er Helligånden, der giver Noah et varsel. Det er Helligånden, der kalder på Abraham, som rejser væk fra alt, hvad han kender. Det er Helligånden, som kalder på Moses, som går i rette med Farao. Det er Helligånden, der gør, at Josef tyder drømme. Det er Helligånden, der giver Samson overnaturlig styrke. Det er Helligånden, der gør, at Gideon han oplever overnaturlige ting. Og det er Helligånden, der hele tiden, igennem hele frelseshistorien i det gamle testamente, slår ned midlertidigt i menneskers liv og bruger dem i perioder, for at hans plan skal føres ud i livet. Under den nye pagt, der er det helt anderledes, fordi Helligånden flytter ind i dig og mig. I den gamle pagt, der kommer Helligånden over mennesker. I den nye pagt, der kommer Helligånden ind i mennesker. Nu er det muligt for os at have et personligt forhold til Helligånden og lære Helligånden at kende på en helt anden måde. Så det bliver muligt, at Gud han kan skabe os, at han kan forme os på den her drejeskive. Det bliver muligt for os at knytte os til Gud på et helt andet niveau. Vi har fået Helligånden ind i os. Når vi læser skrifter i Bibelen, i det gamle testamente eller nye testamente omkring, hvad Helligånden gør, så Helligåndens opgave, det er at overbevise, det er at genføde, det er at lære, det er at lede, at udruste, at kalde, at vidne, at vejlede, at minde, at trøste, at dygtiggøre, at helliggøre, at salve, at oplyse, at forny, at opleve, at vække, døbe, fylde. Helligånden er ham, der levende gør det, der er levende. Helligånden er det, ham, der flammer op. Ham, der får os til at flammes op i vores gaver og bruge det, vi har og minde os om det og vejlede os i sandheden. Helligånden lever op. Altid. Men mere end alle de her funktioner ønsker Helligånden bare at lære os at kende. Ønsker, vi skal lære ham at kende.
at vi ikke bare lytter til, hvad det er for et budskab, han har, men vi lytter til hver eneste tone i måden, han siger det på, at vi bliver vældig nuanceret i, hvordan vi lytter til Helligånden. Min fornemmelse, det er, at vi som kristenhed bevæger os ind i en tid, hvor Helligånden ønsker mere af os frimodighed i at bruge de ting, som vi har fået af Helligånden. For ikke så længe siden, der havde vi bønneuge i Betania Kirkecenter i uge 43, og der kom en kvinde og besøgte os, som hedder Karin, som er gået på pension, men som efter hun er gået på pension, har oplevet, at Gud har kaldet hende til at gå på gaden og fortælle om Jesus og bede for mennesker, som mennesker at blive bedt for. Og hun oplever vældig tit, at mennesker bliver helbredt. Hun var og underviste os i den her bønneuge. Og en sætning, som står for mig, som hun sagde, det er, giv vide, om ikke det er Guds store nåde mod mig, at ikke alle, jeg beder for, bliver helbredt. Giv vide, om ikke det er Guds store nåde imod mig, der gør, at ikke alle, jeg beder for, bliver helbredt. Det er en fantastisk sætning til ligesom at indeholde både det menneskelige og det åndelige. Gud, han forstår at bruge os på en måde, som tager hensyn til, hvem vi er, hvad vi har brug for. Men nogle gange så udfordrer Gud os også til at tage nogle skridt, som vi måske ikke har turde tage før. Fordi han er med. Han er med i hver eneste situation, hvor vi har brug for det. Så hvis ikke vi har frimodighed, så kan vi bede om at få frimodighed. Hvis vi er bange, og det er vi nogle gange, så kan vi bede om at blive fri fra frygt. Hvis der er situationer, vi er utrygge ved, og det er der egentlig, men i hvert fald hvis vi bevæger os fremad, så kan vi bede om at blive fri af det. Gud, han har en plan, som han gerne vil have ført igennem. Jeg ønsker, at alle skal blive forenet i Kristus. Der er så mange mennesker derude, der har brug for at høre det. Og han vil bruge os. Vi er lys i vores hverdag. De mennesker, som vi er iblandt, de ser på os for at finde ud af, hvordan man lever et liv med Gud. Og de hører også, hvad vi siger. Men først og fremmest, så kigger de på os. Jeg ved ikke, hvordan du har det med at være frimodig med at fortælle om Jesus. I mit liv svinger det. Det er forskelligt. Nogle gange kan jeg være frimodig, andre gange kan jeg ikke. Det er ikke så længe siden, jeg fik lov til at bede med en kollega til frelse, men derfor inden er det mange år siden. Men hvor jeg længes efter kan få lov til at bruge nådegaverne over for mennesker, som ikke kender Gud. Ja. Skal vi bede sammen? Helligånd, tak fordi du kender hver eneste en af os til bunds. Tak fordi der ikke er noget, vi kan skjule for dig, men du ønsker bare at bruge os. Tak fordi vi er fuldstændig anerkendt og elskede, sådan som vi er. Og tak, at du ved præcis, hvad vi har brug for. Du ved præcis, hvor det er på drejeskiven, vi har brug for at blive formet mere. Og tak fordi du vil gøre det. Vi åbner os for dig. Og vi åbner os for den proces og går ind i den. Tak fordi du vil forme os og danne os mere. Giv os frimodighed. Fri os fra frygt. Giv os indsigt til bare at leve med dig og give det videre, som vi har fået. Det beder vi om i Jesu navn. Halleluja.